Hvad er det for noget, I har lavet her? Det er en målvand. Og hvordan virker den? Så det er fordi, at så går den frem og tilbage. Vi kan lige vise det. Og så kan man også sætte lyde på. Forkert lyd. Så han tager ikke mange mål, ham der. Nej. Men Hvordan bevæger han sig? det er motoren. Og så at de her, de er løse, de her. Så kan den rykke sig frem og tilbage. Den har snor, jeg har, så kan den køre frem og tilbage. Altså. Ja. Sejt. Må jeg lige se det igen? Nej, så... Så der er både, hvor han redder et mål, og hvor han bare står og sover. Er det sådan, du også gør, Sofie?